hov. Fuck, det er scheisse dårligt. Så helt af. Ja. 2 på banen. Okay, ja, nu Det er næsten lige sjovt, som at se Morten på det Counter-Strike. Ja, det er ondt eller godt. Det er godt, fordi så er det sjovt. Okay. Og sjovt og godt. Okay. Okay, hvordan går jeg derind, og så sådan uden de skyder mig. Vil jeg da også skyde jer? Ej, nu gik jeg væk. Og folk spiller Counter-Strike, og det er så bare totalt stumme face. Ej, hvad sker der? Kan I ikke bare gøre det? Okay, nu går jeg herop. Nu gider jeg ikke gå der noget mere. Ej, jeg troede lige, det var en. Og jeg går lige herop, og så... Nu bliver jeg ikke skudt ned, hvis jeg går derop med det. Højst sandsynligt jo. Hvad sker der? Hvad sker der? Ej, jeg skulle trykke på 2 eller sådan noget. Ej, nu kommer jeg lige derop for fanden. Okay, I skal bare lige vide, at jeg sådan, der godt vil så sådan noget her. Og også slå pinglag, ikke også? Det er også gerne. Ja. Skyd. Hvem? Og man får taget. Ej. Åh. Jeg forstår ikke, I kan ikke gøre alt sådan noget her sådan rigtig hurtigt. Jeg sådan bare sådan gå op og så... Det er fordi, vi har gamet for meget og ikke noget liv. Skyd, kom der, kommer der. Hvem ham der? Der. Ham der? Nå, Nå, han døde. Hvad er det? Er det der noget der? Der kommer nogen op. Nej.